Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Viking. Her vil jeg en rigtig god fritidssko, som er skøn at gå i og har rigtig meget teknik i. Hvis vi starter med farven, kan vi se, at den er grå, påsat sammen med det lilla, så den kan godt se lidt violet ud. Der er lilla snørebånd i her, eller pink, og der medfølger også nogen, der passer lidt mere, så der ikke er så meget kontrast i skoen, hvis man hellere ønsker det. Den er nem at komme i, med snøre kan tilpasses alle fødder. Hvis vi kigger nedunder, har den simpelthen lufthuller i hele sålen. Så den er 360 grader åndbar, både på sålen, på siderne og indvendig. Selvom der simpelthen er åben hele vejen ind, så er den lavet med Gore-Tex. Så selvom man går lige i en vandpyt eller i noget vådt græs, kommer der altså ikke vand op igennem hullerne. Meget smart. Derudover er den meget blød og fleksibel, og selvfølgelig stødeabsorberende. Sålen her indvendig er også en rigtig lækker sål. Kan allerede se, hvis jeg tager op, hvor tyk den egentlig er. Så der er virkelig en stødeabsorbering i hælen her. Og så er den super åndbar. Så trænger du til en god travesko, der sidder godt og som kan klare det hele, så er det her et godt bud. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.